Enorme marked i Kina straffe kritiske lande. Mens det internationale verdenssamfund strides om paragrafer og resolutioner, så er det officielle Kina blevet vred. Og midt i det hele, der klager et mægtigt lands demokratiske opposition over forfølgelse, censur og vilkårlig fængsling. Godmorgen og velkommen til Xiao, og til, som er talsmand for Human Rights in China, Molly Hua, som er tidligere fængslet politisk fange i Kina og nu bosiddende i Sverige. Og også velkommen til Isabella Lo, som er tolk for os. Det kommer nemlig til at foregå på kinesisk. Xiao, vil jeg godt starte med at spørge dig først. Hvad hjælper den menige kineser mest? Er det dialog, er det resolutioner, eller er det boykot? 他问的是说，对中国人的帮助在哪里？是要对话吗？还是要杯葛？还是 those monitoring at the United Nations or other forums, any dialogue will be meaningless because no government will automatically give up their power to give to their people if there's no internal mechanism and external pressure to push them to do so. So in that sense, Denmark as a country, as a member of the United Nations Human Rights Commission, to sponsor this resolution, highlight human rights violations in China, it's a very positive thing for China's human rights progress. Okay, det Xiao siger, det er, at det er en stor positiv værdi for Kinas demokratiske proces, at Danmark lægger det her pres på Kina. Og han mener, at det betyder noget for, og man har dialogen samtidig, men uden det pres, det internationale pres, så vil Kina ikke udvikle sig i den retning. Molly, du har tidligere selv haft problemer med myndighederne. Kan du prøve at fortælle lidt om dem? 好，他说你早前时候跟政府有麻烦，你是不是可以大概讲一下？1989年6月5号，我在我们湖南家乡的邵阳市，我是一个师范专科学校的教师。我在我们学生举办的那个追悼北京死难烈士的那个追悼会上，发表了演讲，严厉的谴责李鹏政府，谴责他们屠杀学生的罪行，所以。我被作为反革命宣传煽动罪，被判处3年有期徒刑，加上1年剥夺政治权利。在我的判决书上，就是因为我说了5句话。Det var den 5. juni 89. Det var de har en møde, som de skal commemorate alle de som er dyre i den Himmelfreds Square i Beijing. Nismo, som er repræsentant for læger i skolen. Og så hun går op til talerstolen, og så kritiserer Li Peng for hvad det foregik i Beijing. Og så hun fik 3 år i fængsel. Altså Molly Hua var med til mindedemonstrationen efter massakren på Tiananmen Square, den himmelske fredsplads, og opfordrede til fællessang ved at få dem til at råbe, at skulle redde studenterne. 他是说你是不是在大屠杀之后有去过北京，然后你是被鼓励要去批评中国政府。 我是在不是在大屠杀之前，我本来是没有参加运动的，但是有一天我上街买东西，碰上我的2个学生，他们说他们要到北京去自焚，去抗议李鹏政府的戒严令，那是5月26号。我说你们不能去自杀，是不是？我就为了保护他们，我就跟着他们上北京，在北京待了1个星期，我把5个学生带回我们湖南邵阳，带回来，刚回来。 就发生了天安门，6月1号回来，6月3号就发生了北京大屠殺。Ja, Molly Hua var i Beijing før massacre. Ja, hun var der, fordi hun vidste 2 elever, de skal tage til Beijing, og hun bekymrede over deres sikkerhed, så hun tog sammen med dem. Men så hun var i Beijing efter 1 uge, og så hun tog tilbage til hendes hjemby sammen med 5 elever. Men lige så snart de kom hjem, og så de hørte fra radio, at det var en massacre i Beijing. Så før det var Molly Hua altså ikke politisk aktiv. Hvordan har Molly Hua reageret på at blive fængslet i sit eget land, uden at mene, at hun har gjort noget ulovligt andet end at sige sin mening? 他就说你的以前一直都是就是没有很关心政治，也不活跃，然后你现在因为你自己没有特别做什么非法的
活动，可是却在自己的国家里面被关起来3年，你的感觉是怎么样？中国政府的公诉人就是起诉我的那个人，在法庭上说我以前是个很好的教师，说我以前就是工作很努力，而且我以前是对女性文学有兴趣，根本不关心政治。可是你的感觉，现在因为你没有特别做错什么，可是你被关起来3年了，你的感觉是怎么样？不要看我。对。Det er klart, at det påvirker Mulihu meget at tale om de her begivenheder. 怎么说呢？那么多人都被殺死了。你就照法。Ja, Mulihu siger, det er meget svært at sige, fordi hun ville det godt, at så mange bliver slået ihjel. Så hun har svært ved at tale om, hvordan forholdene var også i fængslet, eller hvad? 那是不是就是说，对你来说3年在监狱实在很难说跟他们来比较？跟谁？跟那些死的人。我觉得，他们受到的不公正，就是这种就是他们的家庭的损失比我大得多。Ja, hun mener, at hun sidder i en fængsel i 3 år. Det er svært at sammenligne med de andre, som er døde, og også deres familiemedlemmer, hvor de har oplevet. Xiao, når nu Danmark går forrest i stedet for, hvis for eksempel USA var gået forrest, tror du så, at det ville have været meget bedre, hvis det var amerikanerne, der havde gjort det? 他是说现在是丹麦站在前头，要去提出这个提案，你会不会觉得要是美国来提的话会比较好？ Well, I think any country who committed to those international recognized principles and has observed the ongoing systematic violations of human rights in China has a piece of responsibility at the United Nations Human Rights Commission to put forward this resolution. But we all know these issues are always entangled with international politics. And the US and China, as the two major power players today in the world, are often entangled with trade, with geopolitical, strategic relations, and human rights become a part of a bargaining chip between it. It's much more political than a country like Denmark, who is simply because of uphold its own commitment. So it's better than it's Denmark? It is definitely better. Actually, as a member of Chinese human rights movement, I want to sincerely thank the Danish government and people for doing that. Not only defend your own commitment and to the human dignity, but also help the China's transformation towards a humane, free society. Xiao retter her en dybfølt tak til danskerne og det danske folk for at have støttet ikke bare deres egne rettigheder, men også de kinesiske menneskers rettigheder og forsøg på at få en mere demokratisk proces i gang i Kina. Og så siger han, at det er faktisk meget vigtigt, at det var Danmark og ikke USA, fordi USA's forhold til Kina er meget bygget på en snak om magt og politik og handel. Et lille land som Danmark har ikke nær de samme muskler at spille med, som USA har. Så han er faktisk glad for, at det var Danmark og ikke USA, der gik forrest. Jeg kunne godt tænke mig at høre, Muli, kan du nogensinde vende tilbage til Kina, eller er det fuldstændig umuligt? 他是问你是不是有可能说再回去中国，还是现在来看是完全不可能？我非常想回中国，这是我的祖国，我有那么多亲戚朋友，还有我年老的父母，他们都想回中国。Ja, hun har stor lyst til at vende tilbage, men hun har venner, familie, og også hun har en gammel forældre, bor der. Men kan hun vende tilbage? 可是你可以回去吗？这个根本不可能。Ja, det er umuligt. Det er en anden ting, som vi hørte i går. Kineserne, de siger, at den fugl, der stikker hovedet ud af skabet, bliver slugt. Sådan tror jeg nok frit oversat, det lød nogenlunde i går. Tror du, at det er tomme trusler fra Kina, eller kan de straffe Danmark? 他说，中国昨天提出是说那个触动鸟，你觉得是中国的那种就是空洞的威胁，还是说中国可以有实际的行动？ Well, the Chinese also has a saying called, "If you stand straight, it doesn't matter which way the wind blows." Denmark this time stands straight for the human rights principle. It doesn't matter which way the wind blows from the Chinese government. Chinese government domestically trying to repress the Chinese people's voice
and inspiration for human rights. And internationally, now they're trying to use the gaining political and economic power to silence international criticism. But the world should not allow the Chinese government to do so. It's not Chinese people doesn't want human rights, nor the Chinese people doesn't deserve human rights. We demand human rights, but it's the only problem the world cannot hear those voices. It's because the Chinese government repressed them. But today we're living in such an interdependent world. What happened in China actually is not so far away from our life. We see them on the news, we buy the goods made in China. We're so related, and at least we can defend our own principles, which is also the principle for the Chinese people. And actually, those are written in the Chinese Constitution. Of course, the authority only for serving their own power, they don't even bother to implement them. So you think it's very important that we all monitor the situation? Definitely. Så det Xiao Qiang siger, det er, at der er også ud over det med fuglen, der stikker hovedet frem, så bliver fuglen opslugt. Et andet kinesisk ordsprog, der siger, at hvis du står fast, så er lige meget, hvor vinden kommer fra. Så det vigtigste er at stå fast her, og det vigtigste er, at verden lytter til de stemmer, som er i Kina, som ikke, som situationen har været hidtil, har kunnet blive hørt ude omkring i verden og kan høres. Så det er vigtigt, at der er nogle mennesker ude omkring i verden, der taler for kineserne og taler kinesernes sag. Og samtidig hører vi også, at netop det, at Kina, altså det er ikke så lukket mere, som det var før. Vi hører det, vi læser overskrifter i aviser, vi hører nyheder hver eneste dag, så vi har indblik i, hvad der foregår i Kina i øjeblikket, og det burde så være endnu bedre for os, kunne man sige. Xiao Qiang, Molly Hua og Isabella Lo, thank you very much for coming. Thank you. Tack så mycket. Tack.